Så bliver vi måske ikke mere end 11-12 stykker. Så er der kød nok. Så er der i hvert fald mad nok. Pretty hard work, huh, Michael? Very hard work. This is all in a day's work. Velux. Hey! Hello, hello. Vi mangler bordpøn. Hvad er pæn og klip? Ha! Hey! That is awesome. That is also awesome. Lidt kønnere. Jeg er lige blevet klippe, ellers så. Ja, prøv at spørge, hvad hedder han? Jørgen, han er også lige blevet klippe. We're gonna eat some bones. Some bones.